Så hvis jeg vandt konkurrencen, så ville de tre ting, som jeg ville lade blive hjemme, det var alle mine fordomme, det var min allergi, og så det dårlige vejr. Derimod de ting, som jeg ville tage med, det var helt klart ja-hatten, som jeg ville tage på, eller have med mig. Så ville jeg tage hele min opsparing med, og så ville jeg også tage min nye bikini med mig.